velkommen til aftens show i Sanderum Ungdomsklub. Aftenen er præsenteret af hovedsponsoren Finn LOL Show 2012. Velkommen til mig. Hold kæft, hvor ser jeg godt ud. Det gør jeg ikke, det er også lige meget, jeg skal bare rap for jer. Hej alle sammen, jeg hedder Mr. DJ. Stik mig et beat. Så ser vi, hvad der sker. Det er også lidt forvirrende, sådan at ankomme med et navn, der kan betyde mere end én ting, altså. Lad os se. Alright. Mine damer og herrer, mit navn det er så Per Verse. Jeg skal være jeres lærer, der er noget, der skal læres. Men prøv lige at høre, kære mor, chill. Hvad er det med dit navn? Er det et ordspil? Ja, for fanden. Det kan betyde to ting. Det kan betyde, at jeg kan få ordene til at komme i sving. Altså, at alt bliver til vers, alt bliver til lyrik. Alt det, som jeg siger i min mik. Men det der pervers, hvad er så det, der styrer? Betyder det ikke sådan noget med, at man boller med dyr? Altså jo, det kan betyde, at man knipper geder, men det betyder ikke nødvendigvis, at man er helt vild neder. Det kan godt betyde, at man har fået sin seksuelle debut i en stald. Det var ligesom et dyr, man fik sit knald. Men det gør også, at hvis man er lidt klog, så prøver man at slå pervers op i en ordbog. Så betyder det bare, at man ikke er helt normal. Og det er sådan set noget med, at man bare har lidt knald op i sin hætte. Det synes jeg sådan set er meget positivt, så bare det er det, som jeg vil lette på min hat. Det var slet ikke så plat. Det var det, jeg ville sige her på Fyn, og det er fint, at det går helt glat. Så mine damer og herrer, det var bare det, som jeg turde. Jeg er ikke den eneste rapper i dag, der er også mansur. Og så er der de sygeste breakdance og dance. Mine damer og herrer, I bliver jeres fans. Det er noget, som jeg godt kan love, og det er det, som jeg bare ligesom vil bringe til torv. Men måske det er ikke noget, jeg ved, det er noget, jeg tror. Måske har jeg brug for et ekstra ord. Måske er der endnu en, der rækker hånden op. Og så kan jeres ord så blive til hip-hop. Giv det hele, ikke kun det halve. Giv lige en klapsalve. Aldrig giver, aldrig giver. Ligegyldigt hvad der sker, ligegyldigt hvad der sker. Aldrig giver, aldrig giver. Er han da helt åndssvag? Prøv lige at se den her håndstand. Sved til det track, plus at han afslører, han har sixpack. Og det kan vi godt lide. Jeg sagde ja, det kan vi sgu godt lide. With no breaks, give a piece of cake, I take whatever I face. I rip out your heart and put it back in place. And if that ain't no race, bitch, there ain't no pace. I'm in and out like a robbery. Ain't no stopping me. Gotta feed my family until I reach my penalty. Yes, reach my felony. Everything is in the back of my mind, like it's telling me what, telling me who, telling me when. But they ain't fucking telling me why. Why do we get high? Why does your mom cry? Why do we die? Bitch, why do birds fly? Why do blacks and Cadillacs get put to the side? And why do cops make you go broke by taking your ride? Why do people dream but forget to try? And why does the U.S. have a leader that loves to lie? Tell them, keep going straight. Oh yeah, keep going straight.
As soon as the beats felt, I'm ready to go. Ready to go. As soon as the beat felt, I'm ready to go. Yep, I will love the party, sip a little Bacardi and act a bit naughty. Backseat of the Benz and some tag team shorties. My love Mary Jane in the trunk full of parties. Damn mommy, your back so tight. Why don't you move it to the left and slide to the right? Pull that ass up, let Papa take a bite. And we call this dance a little kid's eye. It's hot, you make me sweat. I love the way you look in that neck. How about we have sex in the back of the jet, or we could just fuck on the road in my new vet. Citronmåne. Mine damer og herrer, her har jeg et rim, som jeg vil bust. Kig op i skyen, der månen, den ligner ost. Nej, osten ligner en måne. Nej, det er omvendt. Nu begynder jeg ligesom næsten at dåne, fordi hvad fanden er det, som jeg skal sige i den her mikrofon? Jeg kigger op på månen, og den ligner en citron. Det vil sige, at den er sådan lidt sur, men den er også meget smuk. Den giver mig optur. Men hvad så, hvis den også skinnede, når det var dag? Hvad nu, hvis man kunne tage den ned og lave den til skærekage? Det ville være det sindssygeste, man hakkede den over med en kniv. Hold da kæft, jeg tror snart, jeg bliver helt stiv. Det vil være for sindssygt, så bliver man helt artig. Der var noget med, de tog patent på den dansk folkeparty. Jeg kan ikke helt huske den der historie, så den lader vi være med at gå ind i, fordi jeg kan ikke helt pusse min glorie. Men altså, hvis I gerne vil have mig på besøg, så håber jeg virkelig, at citronmånen den står i kø. Hvis der ikke er citronmåne, så vil jeg dø. Det var bare det, jeg vil sige, og Fyn, det er en dejlig ø.